Velkommen tilbage til kanalen. I dag så skal vi prøve noget lidt sjovt. Jeg har faktisk været forbi mit favoritvennepar, og de har fået noget meget sjovt. De har været i Japan, og så har de faktisk købt noget Pokémon-relateret, og også nogle andre, du ved, lidt sjove ting. Så det første, vi skal sådan prøve lidt at spise, det er sådan en her. Det er sådan en Pokémon-noodle, og den er meget sød, som der står her. Og jeg kan ikke rigtig læse, hvad der står, men hvis der er nogen, der kan sige mig, hvad der står her sådan i detaljer, endelig skriv lige en kommentar. Lad os prøve på det. Jeg har ikke fået morgenmad endnu, så det passer jo meget fint. Og det værste er, når de er i sådan en her slags indpakning, så kan jeg aldrig få dem op. Og det gælder også både Pokémon-kort, det gælder også bare normale hverdagsting. Det er spændende. Jeg river bare her. Så det er lidt ligesom bare en normal cup-noodle, som vi har herhjemme. Og det er det bedste ingredienser, når det er bare sådan en... Nej, det er bare sådan en mønt, tror jeg. Jeg synes bare, der er alt muligt på den. Det lugter lidt af fisk. Det gør også min hænder noget. Nå. Ja. Den tror jeg ikke lige, jeg skal spise. Nå, jeg henter lige noget vand. Så prøver vi det lige.